Jeg synes, det lød som noget rigtig spændende for Blå Danmark, og det at prøve at gøre lidt en forskel og prøve at få lov at lave de her ting på skolen, som var events og happenings og sådan noget socialt spændende. Jeg synes jo, det er super spændende på en eller anden måde at skulle være en horisontal opinionsleder, som skal være med til at få fremført det Blå Danmark og de muligheder, der ligger i den maritime sektor. Vi har snakket om sportsdag, hvordan det Blå Danmark kan sponsorere, hvordan de kan lave noget diskret promotion. Vi har snakket om det fuldt hardcore promotion med, at de kommer ud, holder foredrag og fortæller til handelsgymnasierne om, hvordan det er, hvordan du også kan gå videre i uddannelsesforløbet og komme ind på det maritime. Så ja, vi har snakket om alle mulige forskellige spændende ting. Selvom jeg ikke rigtig har haft noget med nogen maritime uddannelser at gøre før, så vil jeg faktisk rigtig gerne være repræsentant for det Blå Danmark. Jeg blev kontaktet af det Blå Danmark, og så snakkede jeg lidt med den ansvarlige derfra, og blev egentlig hurtigt enig med mig selv om, at det lige var noget for mig, og så trækkede jeg ja til det. Så at være ambassadør for det Blå Danmark, det er jo spændende, fordi at en ting er, at man kan skrive det på sit CV og noget, man kan bruge, men jeg glæder mig utrolig meget til at skulle stå i spidsen for nogle projekter, som gerne skulle føre en organisation frem. Det er utrolig professionelle setting, vi har her, og det er spændende at være en del af, og det er den her professionelle tilgang, der er, og vi bliver set på som voksne mennesker, og det ansvar, vi får, det glæder jeg mig utrolig meget til.